Jeg har fået den her tabel, som viser noget om de offentlige finanser fra 2007 til 2015, og dem skal jeg så lave nogle beregninger på og sige noget om udviklingen i de offentlige finanser. Jeg synes, det er en god idé at starte med at lægge mærke til, at vi får noget at vide om de offentlige indtægter, og vi har noget om de offentlige udgifter. Og når man har indtægter og udgifter, så er det rigtig fint, hvis man så tænker, så kan jeg også udregne den offentlige saldo. Det starter jeg med at gøre. For at bevare overblik, så starter jeg lige med allerførst at kopiere mine årstal, og så sætter jeg dem ind her. Så kan jeg nemlig lidt bedre følge med i, hvad der sker. Når jeg gerne vil udregne den offentlige saldo, så starter jeg med at udregne den for 2007. Så jeg gør den her celle aktiv. B9 hedder den vist nok. Og så trykker jeg på lighedstegnet. Det fortæller nemlig Excel, at nu skal den til at regne. Og det den skal beregne, det er så den offentlige saldo. Den er ret nem. Det er nemlig offentlige indtægter minus offentlige udgifter. Altså her offentlige indtægter i B3 minus de offentlige udgifter, som vi har i B4. Der. Så trykker jeg på Enter. Og så har Excel regnet for mig, og Excel siger, at den offentlige saldo i 2007 var på 87 milliarder kroner. Nu kan man så gøre det samme for 8, 9, 10 og så videre, men Excel er ret fix, så hvis jeg nu gør den her celle aktiv igen, så er der den her, hos mig er det sådan en blå firkant i nederste højre hjørne. Når jeg holder musen hen over den, så bliver det til det her sorte kors, som man kan tage fat i. Holder musen nede, og så trækker man til højre, og slipper herhenne ved 15, og nu har den så regnet ud for alle årene, og det var ret fedt. Vi kan så hurtigt se, at vi starter med at have et overskud på 87 milliarder. I 2008 var der et overskud på 60, og så vender det fra 2009, hvor vi har en lang række år med negative tal. Der er et minus foran tallet. Det betyder, at udgifterne er større end indtægterne, så derfor angiver det her minus, at der er underskud på den offentlige saldo. Spørgsmålet er så, om det er meget eller lidt. Det her med 87, er det et stort overskud, og er 38 milliarder, som vi har i 2009, et stort underskud. Det kan man få lidt mere fornemmelse af, hvis man udregner den offentlige saldo som andel af den samlede produktion i landet. Det kalder man tit, at man får den offentlige saldo i procent af BNP. Prøv at kigge med her. Her er for 2007 de der tal, som vi lige har arbejdet med. Vi har indtægter på 712, udgifter på 625, og så har vi vores udregning fra før, den offentlige saldo var på 87 milliarder. Vi kan se, at BNP er på 1739 milliarder. Når man så gerne vil have den offentlige saldo i procent af BNP, så gør man sådan her. Man tager den offentlige saldo i absolutte tal, dividerer med BNP i absolutte tal og ganger med 100. Når jeg indsætter tallene fra tabellen her, så kan I se, det jeg skal gøre det, at jeg skal sige 87, det var den offentlige saldo i absolutte tal, dele med BNP i absolutte tal, 1739, og så gange med 100, og det giver 5,0%. Så i 2007 var overskuddet på den offentlige saldo i procent af BNP 5,0. Om det så er meget eller lidt, vender vi tilbage til. Den her udregning, den kan vi få Excel til at lave for os, og det gør vi nu. Jeg viser lige hvordan. Så jeg skriver her, offentlig saldo i procent af BNP. Bum. Så gør jeg den her celle aktiv og trykker på lighedstegnet. Så husker vi fra lige før, at den offentlige saldo i procent af BNP, det er den offentlige saldo i absolutte tal her, delt med BNP i absolutte tal,
gange med 100, og så trykker jeg på Enter, og så heldigt nok 5,0 siger den. Så kan jeg gøre ligesom før, ikke? At jeg gør cellen aktiv, får fat i det her højre nederste hjørne og det sorte kors, og så kan jeg trække, og whoopty, så har jeg den offentlige saldo i procent af BNP for alle årene. Vi kan se, at der er overskud i 7 og 8 på 5,0 og 3,3% af BNP, og i 2009 får vi så et underskud, og så er der underskud helt frem til 13, overskud i 14 og underskud igen i 15. Den her beregning, vi lige har lavet, nu får vi det i procent af BNP, og det er nogle tal, vi måske lidt bedre kan bruge til noget. Men vi venter lige lidt med det endnu. Vi skal nemlig lige lave en beregning mere, fordi den anden relevant beregning, når vi har de data, som vi har her, det er den offentlige gæld. Vi har jo den offentlige gæld angivet heroppe. ØMU-gælden hedder den her. Vi kan se, at i 2007 var den offentlige gæld på 475 milliarder, og så stiger den sådan hen over perioden, for så at falde igen, når vi kommer helt op i 2015. Men igen, spørgsmålet er det meget eller lidt? 600, som den er der i 2008, eller 851? Ja, det kan man få lidt bedre indtryk af, hvis vi udregner den offentlige gæld i forhold til, hvor stor den samlede produktion var, altså BNP. Og metoden er fuldstændig som før, så bare følg med her. Altså offentlig gæld i procent af BNP vil jeg gerne udregne. Nu tager jeg lighedstegnet, og så skal jeg have fat i den offentlige gæld i absolutte tal, dele med BNP i absolutte tal, og gange med 100. Så får jeg det her tal, 27,3145486. Fedt nok. Så underskuddet, eller den offentlige gæld, er det så i 2007, er altså på 27,3% af BNP. Som før får jeg lige fat i det her sorte kors, og så kan jeg trække hen, så har jeg nemlig fået det for alle årene. Jubi, siger jeg så, fordi nu har jeg nemlig underskuddet. Nej, hold nu op. Jeg har den offentlige gæld i alle årene. Her er en ting, man lige skal være opmærksom på, fordi at vi kan se, at her er en masse decimaler, og det her det er ikke matematik eller fysik, så de her decimaler er slet ikke relevante for os. Man kan få dem til at gå væk ved at markere sine tal, og så heroppe er der sådan en med en pil og nogle decimaler. Formindsk antallet af decimalpladser, og den trykker jeg på, indtil jeg ned og have en decimal. Mere er ikke nødvendigt her. Okay, nu har jeg altså udregnet den offentlige gæld i procent af BNP, og vi kan se, at den starter på at være på 27,3% af BNP, og så bliver den større og større, nok fordi at vi har haft underskud i de foregående år. Underskuddet topper i 11, og så bliver det lidt mindre igen, når vi kommer nærmere vores tid. Men spørgsmålet er igen, er det stor eller lille gæld, vi har, når den er de her mellem 27 og 46%. Og her er der noget, som er relevant i forhold til at vurdere det, og det er EU's konvergenskriterier. Hvad er konvergenskriterier? Konvergenskriterierne er de økonomiske krav, som EU-landene skal opfylde for at deltage i tredje fase af EU'en og dermed indføre euroen. Det her det kan man læse videre om alle mulige steder, sikkert i Økonomi Nu og på internet, og måske også endda i en bog, hvis man har sådan en. Men prøv at se her. Der står et af kravene. Det er sådan et EU-krav til EU-landene om, hvad deres sådan offentlige økonomi skal opfylde. Og her er et krav, der hedder holdbare offentlige finanser. Der står, der må ikke være uforholdsmæssigt stort underskud på det offentlige budget, altså den offentlige saldo. Det vil sige, at det årlige offentlige underskud som hovedregel ikke må overstige 3% af bruttonationalproduktet.
Vi husker det der med de 3%. Så kigger vi lige på den offentlige gæld, for her er der nemlig også et krav. Den andel, som den offentlige bruttogæld udgør af BNP, må som hovedregel ikke overstige 60% ved udgangen af det forudgående finansår. Og så vender vi lige tilbage til vores tal her. Det her, det var den offentlige saldo i procent af BNP, og EU-kravet var, at underskuddet ikke må ikke være over 3% af BNP. Og i 2007 er der slet ikke noget issue, vel? Fordi her er det jo ikke et underskud, her er der et overskud på 5,0%, så det er et ret stort overskud. Også i 8 stort overskud. Så kommer krisen, og vi får underskud, men minus 2,2, det er inden for EU-rammen, fordi det måtte jo være helt op til 3% af BNP. Og hvis vi kigger henover her, jamen så kan vi så se, at det kun er i 2012, at der er et underskud, som er større end de minus 3, som EU tillader. Og hvorfor den så lige præcis er 3,6, og det er så stort i 2012, det må I spørge jeres samfundsfagslærer om. Så husker vi lige, hvad var det nu, at konvergenskriteriet var i forhold til den offentlige gæld, og det var noget med, at det måtte ikke overstige 60% af BNP. Og hvis vi kigger her, jamen så kan vi så se, at i hele perioden ligger Danmark pænt langt fra de 60%. Så Danmark har ikke været i nærheden af at ryge farezonen her i forhold til den offentlige gæld. Så sådan en lynhurtig konklusion på de her beregninger, det er, at vi kan se, at den offentlige sektors økonomi, de offentlige finanser, de bliver belastet af finanskrisen, der rammer her 8-9 stykker, men at vi alligevel også holder os sådan nogenlunde på den rigtige side af de krav, som EU opstiller for en sund offentlig økonomi. Når jeg så er nået her til at skal videre med min opgave, så skal jeg have den her tabel, den skal jeg have fra Excel over i Word, og så lad være med at tage et screenshot, men prøv i stedet for at få markeret tabellen, og det så kun jeres beregnede tal, som er relevante over i jeres Word-dokument. Men kopier den tabel der, hop over i Word og sæt den ind. Så kan man komme ud for, at det ser sådan her ud, og shit, og så er der ikke plads til det hele. Det man kan gøre, det er, at man kan gå op under vis, og så tage klæde i stedet for. Så kan man nemlig få fat i de her kolonner og gøre dem lidt smallere. Sådan der omkring. Så vender jeg tilbage til udskriftslayout, og så kan man så gå ind her, markere de her kolonner, højreklikke og trykke på fordel kolonner jævnt. Så ser det allerede noget pænere ud. Så er der i hvert fald nogle lærere og sensorer, som godt kan lide, at ting de ser godt ud. For eksempel, at man har kigget lidt på layout. Man kan for eksempel markere sin tabel og gå herop og så sætte en ramme hele vejen rundt. Så er det måske lidt lettere at overskue. Man kan også centrere sine tal, måske, hvis man markerer dem sådan her. Så er det igen lidt overskue. Det må jeg rode med selv. Det man kan sige, som er vigtigt lige nu, det synes jeg, det er, at man skal for alt i verden huske at have en overskrift til sin tabel. Og den her, den kan vi så kalde tabel 2, offentlige finanser. Og så sørge for at angive, at det er i procent af BNP. Fordi det er de her nede i hvert fald den offentlige saldo i procent af BNP og den offentlige gæld. Så kan vi jo slette den her med den offentlige saldo, fordi den er sådan set ikke nødvendig, når vi får det i procent af BNP. Så den række sletter jeg bare. Og så er det, at man kan, når man har den her beregning, så kan man begynde at skrive her, yada, her er mine 300 ord om, hvad man kan udlede af den her tabel.